Hvorfor har du valgt at sige ja tak og sige ja tak til en forlængelse til 2027? Så bortsætter du noget på det? Jamen det er jo fordi, at jeg føler, at jeg kan lægge en masse lag på mit håndboldspil her og udvikle mig rigtig godt her. En masse rutinerede spillere på holdet, som jeg kan lære en masse af hver eneste dag og bare suge til mig. Ja, gode træner, der også hjælper mig hver eneste dag, så det er derfor, jeg har valgt at forlænge. Jeg kom jo til som første års U19. Og blev egentlig kastet rimelig hurtigt ind i at træne med ligaholdet. Og jeg trænede stort set fast med, for da jeg kom der som første år for 19, og har udviklet mig virkelig meget og lært en masse de 2-3 år, jeg har været her. Og jeg kan huske i starten, der var det meget svært, synes jeg. Altså, det var jo noget helt andet, end man var vant til. Ikke? Men altså nu, der synes jeg egentlig, det går godt jo, og man har vendt sig til det, at det ikke er det samme som det, man kommer fra, men jeg er glad her, så... Nu sidder vi herinde, Skjern Bank Arena. Det bliver også din hjemmebane næste mange år. Hvad er det for en arena for dig som spiller at træde ind på AV næste gang? Det er meget specielt. Altså, det er en fantastisk arena, og fantastiske fans, og når der er fyldt, så bliver det bare magisk at spille herinde. Altså, det hjælper hele holdet og giver os et boost. Lige giver os de ekstra 10%, ikke? Så ja, fantastisk at spille, og jeg glæder mig til de kommende 3 sæsoner at skulle spille herinde. Så. Når man skal under på en ny kontrakt, og så 3 år ude i fremtiden, hvad er det for nogle ambitioner, man selv har for ens egen udvikling, men også forholdet de næste mange sæsoner? Ja, altså forholdet, det er jo selvfølgelig at spille mere om titlerne og vinde nogle medaljer og komme ud i Europa igen. Der hvor det er nogle sjove kampe at spille. Og ja, personligt så er det jo, ja, som jeg har sagt, lægge en masse lag på mit spil, og udvikle så meget som håndboldspiller som overhovedet muligt, så ja.